dag tester vi de her kæmpe store klunker ud. Udover Lillebæltsbroen, det har du ret i. Og jeg kan lave godt op til. Nej, nu. Kør over den, kør over den. Er den inde? Ja, den er inde. Kør over den. Ja. Længere end eksploderet. Og så kommer jeg lige op på, Jeg var imellem dig, flyt dig. Nej! Op på! Op på den klar. Hvor var den? Ej! Giv ham hans sodavand tilbage. Nu har vi også mishandlet den. Åbne den! Jeg skal nok gøre det. Ja, nej, jeg skal nok gøre det, Louis. Er I klar? Så skal vi heller klare med den der, fordi så har vi snart ødelagt. Skål i cola! Motherfucker! Ja, det er noget stræk! Kast den lige i hand! Nu skal vi teste handballer! Lad os starte med den Villas her. Og tilbage, så skal vi op og teste marken der. Ja. Lige prøv at gætte ned, når jeg gætter, så den bliver blevet med i nu. Ja. Vi må ikke rive plastikken af, som du gør. Nu river du den jo af for helvede. Nu vi skal rundt. Det er det, der sker, når man lægger nunder i, og der ikke er noget koda i. Læg nunder igen, altså. Okay, Vilas. Hold den nu. Ja, han der. Sådan der. Nej, vi skal ikke have nogen prop på, når vi gør det. Så kom. Ja. Nej, vi har lige sprunget en cola i det. Ja, lige sprunget en cola i det. Bare det væk. Nå, drenge, skal vi gå op og teste marken deroppe, og se om den er blød nok? Kom, lad os gøre det! Vi skal have birerne med! Birerne! Fucking birerne! Kom med os! Du er min nye kæreste! Nej, drik i! I ruller plastikken af for helvede! Nej, ærgerligt. Det går op i skolen heller ikke. Slut mig nu! Skal vi gå op og teste marken, Mikkel? Jeg skal over og have et forhold mod den her herovre. Der er lort på, eller hvad? Der er en fugl, der har været rigtig heldig her. Som ikke er en fugl, tror jeg. Er det? Dreng, vi har et problem. Hvad? Der er en virkelig ulækkert dyr her. Og jeg ved ikke, hvad det er. Prøv for helvede. Nej, her på. Altså, hvad man troede, det var Pia Laursen, der havde været lidt seksuel mod her. Flyt dig. Ja. Vi skal op og tage marken nu, dreng. Her, Mikkel. Tag din sodavand. Fuck, det er en fed knogle. Nej, marken for helvede. Den, man kan kaste sig i. Mikkel, du filmer. Clara, filme ham. Hej alle sammen i dag. Jeg er homo! Jeg ved jeg godt. Jeg ved godt, at I alle sammen er homo. Det ved jeg godt. Ikke kig på mig. Sådan der. Hvilken film? Ja, Lue har lige lavet seksuelt mod den her. Nu går jeg over på min farmors, ja. Kom op. Jeg er gået først, Stine. Jeg kan se. Det er min buket tør blomster, det her. Det kan jeg så godt se. Må jeg prøve at filme? Ja, her. Ikke klam. Skal du have med min samme dårlig, eller hvad?
Det er makrel. Det var en funny fail.